Velkommen til. Eminem er kommet til Fortnite og har fået sit helt eget sted på Chapter 2-øen. Jeg får en ny Mythic Minigun, der er rimelig vild, og så helikopter kommer tilbage igen. YouTube fortæller, at 70% af dig ser videoer ikke er subscribet. Skynd dig ned og tryk på abonner-knappen, så du kan glip af fremtidige videoer. Hvis du skal have noget i item shop, så husk at bruge min kode GOLDENDAY. Det støtter mig, og jeg får en del af det, hvis du køber noget. Tak til at bruge den. På Black Friday den 29. november udgiver en helt ny merch-kollektion. Lige nu er designet sløret, men følg med i næste weekend, hvor jeg viser det. Og lad os ellers bare komme i gang med videoen. Så hvis jeg åbner kortet, så kan jeg så hen til Spaghetti Grotto, der ligger herover. Altså det nyeste, der kommer, hvor Eminem går rundt. Hvad skal jeg fortælle jer om? Ja, alt det nye, og jeg viser det. Og så skal vi ned og have fat i minigunnen forhåbentlig. Men der er sikkert sindssygt mange, der lander hernede. Så det bliver lidt spændende, hvordan det lige kommer til at gå. Allerede nu er der pænt mange. Altså prøv lige at overveje det. Altså det er jo helt lobbyen, der er. What? Og så står der lige Eminem der på siden. Okay, cool nok, men hvordan i alverden skal vi overleve alt det her? Altså, et meget godt spørgsmål. Skal vi bare flyve direkte derned? Det er måske en meget god idé. I hvert fald samme idé, som mange andre har. Der har vi altså helikopteren, de er altså også kommet tilbage igen. Så det er sindssygt fedt. Jeg tror bare lige, vi flyver lidt væk, fordi så lander det her midt i det hele. Så tror vi dør meget hurtigt. Så miniser en shotgun allerede. Og så er det fedt med minigunnen. Det kan også vise, når, når man skyder med den. Så spiller den en af Eminems sangen. Og så passer det med, at han rapper til jeg skyder ned. Hvad er den, der har skudt mig allerede? Og vi har en drumgun. Hvor var der en skud? Går det derovre? Vil vi prøve noget? Gå herned. Yeet. Grib. Og så drumgun. Det er sindssygt. Det er altså første kill. Jeg tror, vi tager tanken, fordi det er altså meget rutine, når vi skal ind og fejle rigtig mange derinde. Jeg tror, det bliver så kaotisk. Er der lige en test derinde? Nej, det er der ikke. Jeg spørger, kom lidt tættere derind. Det er jo godt lyde, som der er en, der har den der. Eller det er drumgun. Det må være drumgun. Der er en hernede. Den rammer meget godt. Kom så. Hvad gør han, der kan det ikke så skud? Det var lidt ærgerligt. Vi får poppet en til mini. Der er stadig sindssygt mange her. Så det kan også godt være, at vi bare bliver nødt til at tage minigun senere. Men hvad skal der, hvis vi går herind? Det kan være godt, lad os give den nu. Okay, det er meget godt. Lad os se, hvad vi får. En sniper, og så har vi en porter fort. Jeg tager med. Vi får kommet ud af den. Okay, det er herovre nu. Okay, jeg prøver at hjælpe den henchman. Der er altså en, der har fået minigun nu, lyder det til. Den skal ikke læse mig. Hvad er med det? Hvad får vi? Okay, big shield. Lad os lige få poppet det. Der er også en, der svømmer. Den har brugt P9 til os. Er der en? Ej, så er det bare dig, der går rundt. Men vi kan lige skyde dig. Ej, så har du den der. Så er bigget med. Er en derovre. Og vi siger dig. Yeah. Så. What? Du ramte mig der. Okay, det er alligevel ret vildt ramt. Og der er keycardet faktisk til Grotto. Jeg vil da godt prøve at få med. Hvis ikke vi når at dø inden. Der er meget tæt på. Så snupper vi keycardet. Hvor går den her? Den går videre derind. Der skal vi da næsten prøve at komme ind. Vi kaster den her. Whoop. Så har vi porter bunker her. Jeg tror der er en. Jeg bliver derovre. Det er bare lige foran nu. Ej, jeg tror for vidt. Jeg har kun 8 hud tilbage. Altså ikke så mange til at drumgun her. Og gå lidt tættere på. Og snige os frem. Så der er en derinde. Så er der så en. Jeg under mig. Og jeg bunker min skin, så den ligger længere derinde. Snupper vi næsten der. Vi måske lige kaste dem herover. Se en, der står hernede under os. Og så åben. Det gjorde det faktisk. Og se en dernede. Altså, der er så mange her. Det er virkelig kaos. Men det er fedt, at det er mig, der har keycardet. Men der er altså en, der har fået den der minigun der. Hvis vi bare lige kunne finde en SMG eller sådan noget. Det kunne virkelig være lækkert. Men det er ikke sikkert, vi kan. Den kan vi ikke åbne. Okay, bunkeren er videre den der vej der. Så altså, vi kan også bare prøve at tage hen til bunkeren. Der er altså en herinde, der virkelig holder øje. Den der skal vi ikke kunne ramme af. Vi sniger os langsomt frem. Sidder en her. Ej, det går der ikke. Den der kommer til at hoppe ud nu. Er du klar? Så tror jeg, der er en, der kommer. Så skynder vi os derind. Og vi kan ikke bygge herinde. Det går sådan der. Så skal altså, jeg bare lootes P90, og så er der sindssygt meget loot her. Okay, lækkert nok. Og så er der en Eminem Lama. Lad os lige søge den. Den ser meget fed ud. Vi kunne have slået den, der havde været noget hurtigere. Så kunne jeg så få healer for lige. Altså nogle lige herude på den anden side. Super. Så tager vi næste test. Det var ikke noget spændende. Og den der tager vi. Lille attack. Og medkits med. Og minis. Jeg ved ikke, om der er andet, vi burde holde. Der kommer en storm nu. Det er mindre fedt. Og der er stinkbombs og C4 med den. Jeg tror, det er bedst, at bare prøver at gå ud. Du kommer ind nu. Perfekt. Kom så. Altså lige derop, som vi kan se. Jeg har set dig. Du er meget stille. Altså lige herunder. Står derinde og healer nu. Så kan vi da også få dem medkit. Kom ud her nu. Jeg er så klar. Kom. Åben. Ja, jeg fik dig. Men du har desværre ikke den der minigun. Så vi skal altså bare være væk nu. Så den bedste måde at komme væk fra. Jeg grotter på det altså ved at gå hen i den her kæmpe tunnel, som vi kan se. Så lad os bare tage op, og så håber vi finder minigun på et senere tidspunkt. Og den her glider her, den er altså mega fed. Så der er en, der bare har taget minigun, og så bare jeg flygter med det samme. Men lad os håbe vi finder den senere. Så skal der bare grabbles nu. I får poppet et smelkæt. Så der står man altså lige derovre næste zone. Så kan vi tage bilen her. Så ind i den. Så skal bare lige komme ind i zonen. Super. Og den næste zone igen, den er altså godt nok langt væk. Her er vi altså ikke så heldige. Test, hvad kan vi få?
Der er Sofia. Det kan da godt til mad. Men vi har fuld match, så det er bare afsted igen. Måske lige køre forbi Lazy, for så vi kan få en anden bil, fordi altså nogle biler, der man kan hoppe med, der kan man lave trick, sådan, så man flyver sindssygt højt op i luften. Og det er vildt sjovt at gøre. Men hvis jeg også lige kunne finde et big shield, kunne også være luksus. Kan vi lige finde en bil? Kunne de holde den? Så du bare er ud og tage sådan en. Så ind i den. Så hvis man er på computer. Nu skal vi lige have den her væg. Hvis man på computer, så binder sin mouse wheel til at rulle ned. Det er der, man også bremser med bilen med handbrake. Der hvor du står charge jump, og så man ruller ned, så sker det her. Og så flyver man bare sindssygt højt op. Det ser så fedt ud af den kanon måde at rotere på, som I kan se, fordi jeg føler sig rimelig langt med det. Og zup, der er en, der hygger sig dernede. Jeg bare har blokeret det hele af. Så sidder du i busken her. Nope. Det gør du ikke, men kunne du godt have fundet på? Jeg tror dog lige, vi går ud, og så tager vi medkittet med herover. Så lad os snuppe det, og så tilbage i bilen igen. Oh, yeah. Så er bare dem, der tager afsted. Ud og se, om jeg kan finde den minigun. Den, der bruger zipline der. Og der var en, der skød den, og det kunne faktisk godt lyde som en minigun. Men nu fight den ved dog pound. Altså lidt risky. Så det kunne godt være, vi skulle ind på, at det kommer ud til os. Ud af fodtræn her. Så går vi ud. Om 42. Har med P90. Du blev bare spredt løs. Og sned på, der kun er 7 andre tilbage. Vi har altså 3 kills. Det er en rocket launch, der ligger der. Jeg tror, det er nok lige der. Men vi har kun én rocket. Det er ret ærgerligt. Jeg tror så bare, vi får bilen henne. Ja, ikke lige finde. Ja, måske herover. Ja, der holder den jo. Ned ved den der guldpalme. Det var fedt, hvis I kunne komme hen og fight dem der ved dog pound. Så jeg tror så bare, vi prøver alligevel. Yay! Selvom der kan både være en minigun dernede. Og så Snoop's drumgun. Den kan altså også være der. Men der er stand her på toppen. Og så går vi ud. Det var en fed landing. Så kan altså være en herunder. Her er der en, der går rundt med den. Det er altså bare en NPC. Er der en, der grabler væk derovre nu? Hvad laver du? Lad os prøve at gå ned til kronen, der ligger hernede. Fordi det kan jo være, at der ligger et eller andet godt våben, du ikke har taget med. Hvis vi kan finde den krone, den ligger herude. Lad os se. Her har vi spændende ting. Der er ikke så rigtig noget. Han grab der med 20 skud. Ellers er der ingenting desværre. Så er det bare tilbage i bilen her. Og så kan vi hoppe igen. Så yeah. Og jeg finder ham, der flygtede. Jeg tror altså, den her vej her et eller andet sted. Og se, der satte en bouncer der. Spændende. De er altså også tilbage igen. Hvis vi lige kunne finde et big shield, det kunne jeg virkelig godt bruge. Ellers så har jeg et andet sted, vi kan tage hen og finde det. Ned ved Reaping Woods. Her vi kan tage til Slurpy. Det er faktisk endnu bedre. Så tager vi lige ned på banken her. Oh, yeah. Så skal der bare boostes. Så kan vi lige tage hen til Slurpy, og så lige få taget nogle slurp. Altså sådan noget, så vi får fuld liv. Fordi når ikke vi kan finde et big shield, så må vi jo gøre det på den måde. Så der har vi slurp barrels. Zup. Mangler vi ikke særlig meget nu. Slå den der. Så bare lige 10 selv mere. Og sådan noget, hvor der kun er 4 andre tilbage nu. Jeg kan se noget i killfeedet. Der var en, der døde til den der minigun der. Så den er altså stadig med i spillet. Der er en, der har den lige nu. Den er sindssygt svær at få fat på. Og der har vi en helikopter. Den skal vi da næsten lige prøve. Og den bliver helt guld, som I kan se. Og kan vi så finde nogen? Og så bare flyve ind i. Hvor højt kan man egentlig flyve op? Lad os lige prøve at teste bare for sjov skyld. Okay, man kan lige flyve sådan et godt stykke op. Og vi fortsætter så stadig med at flyve op. Nu har den low fuel. Selvom jeg kan ikke se det nogen steder, men jo derude i højre side kan man se det. Og så tror jeg også, vi snart er så højt op, som vi kan være. Den der pil der. Så ja, altså hertil. Det er altså 262 meter. Der var en til, der døde med den der minigun. Så ja. Den minigun, den virker altså sindssygt stærk i det. Jeg ved ikke, hvad der sker, når den her den løber tør for brændstof. Så de prøver at komme lige så stille ned igen. Og hvis det går helt galt, så har jeg vand under mig. Der var en til, der døde. Det var dog med en SMG, står der. Så er altså 2 andre spillere tilbage. Altså virkelig ikke meget. Men lad os se, hvad der sker, når den her løber tør for brændstof. Hvis vi booster nu, så går den altså bare ud. Nu springer jeg i luften også. Fedt nok. Jeg havde godt have vidst, inden jeg brugte den. Så har vi en ny helikopter her. De holder altså rundt omkring. Jeg tror faktisk, vi flyver den her vej her, fordi altså, der er drop hernede, vi godt kan bruge. Lige til at få et big shield. Så vi er klar til at fight det sidste. Det har virkelig været et sindssygt hurtigt game. Lad os få land her. Så går vi ud. Så big shield. Nice nok. Og jeg overvejer faktisk lidt at tage rocket launch med i stedet for medkit. Fordi medkit, det tror jeg virkelig ikke, vi får tid til at poppe. Vi har også 13 rockets nu. Det bliver sindssygt godt. Så lader vi pixel det være der. Så er altså kun minis med til at heale med. Så spørgsmålet er bare, hvor de andre to er henne. Altså en, der stadig har den der minigun der. Yep, altså ham, der er tilbage, når vi skal fight. Altså ham, der har minigunnen. Så lad os se, om vi kan vinde over ham. Det bliver lidt spændende, det her. Så indtil da, så kan I se, hvordan minigunnen er, hvordan man får fat i den. Så den måde, man får minigunnen på, det er altså ved at komme ned til Mom's Spaghetti hernede. Hvor Eminem går rundt. Så kan vi lige tage dig ud. Og så kan vi så have fundet Eminem. Så lad os lige prøve at scanne den en gang. Jeg kan se der med kronen, der er altså Eminem. Så prøv at gå derind. Så bare fight ham. Og bare give den gas. Du kaster nades. Så kan du passe lidt smule på med. Så kaster du lige Sofia. Så kan du at gribe dem. Og der fik vi en henchman. Og så er det liv tilbage med den. Jeg skal altså også passe på, at jeg ikke dør. Så skyde ham. Og sådan der. Så kan vi lige få dig ud også. Gå væk med dig. Så har vi altså minigun her og keykortet. Og så minigun, den kan man så bare laser med. Så hvis jeg prøver at skyde, så
Jeg læser man den bare. Og havde jeg ikke haft copyrighted music stået jeg fra, så mens jeg slår sådan her. Jeg Eminem sang altså spille med. Jeg har ham, der rapper imens. Altså ret fedt, fuck jeg. Jeg læser så hårdt her. Den er sindssygt god til at... Jeg smadrer igennem Bills. Hvis jeg prøver at læse dig her. Så kan jeg se, den smelter bare på ingen tid. Så ja, og for fat i minigunnen, det er altså ret OP. Lad os komme tilbage og se, om vi kan finde den sidste spiller et sted. Nu kommer jeg ind i en bil nu. Kører altså lige dernede. Jeg gør sådan der. Wow. What? En sindssyg måde at døde på. Jeg fik jo slet ikke skudt et eneste skud. Jeg blev bare givet op af den der bil der. Så jeg bruger Rocket Launcher med den. Ja, sådan kan man også slutte et spil. Rimelig fedt opdatering med alt det, der er kommet. Jamen, jeg kan give videoen et kæmpe stor like. Og det er bare at sige tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.